alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen Spiller The Legend of Zelda Breath of the Wild, som altid vil meget gerne efter at like og dele den her serie med jeres venner. Og i dag, der spørger Carlox Plays. Jørgen, hvornår kommer der en ny livestream med Lasse, hvor I deler spillekoder ud igen? Det var mega sjovt at se. Det er et godt spørgsmål. Det var MSI, der gerne ville lave en reklame med os og lave de her ting. Så det kommer lidt an på, om de vil lave noget mere, for eksempel. Men det kunne være fedt, fordi det var ret sjovt. Så det kunne være, det var Fortnite, vi skulle spille næste gang. Skriv ned i kommentarfeltet, hvis I har nogle spørgsmål, og lad os hoppe ind i spillet. Hey, hvad laver du? Jeg har lige hidkaldt vores lille ulveven, fordi jeg synes, han er alt for nice. Jeg håber, I synes, han er mega nice. Jeg er mega fan af... Oh, wow, Gabe. Okay, Gabe. Fyr. Okay. Og så er jeg altså gået lidt tættere på det her sidste tempel, mini-tempel, fordi jeg tænkte, ej, I skal ikke se mig hele tiden gå rundt, altså. Hvis vi nu kunne lade være med det. Og det er lidt sjovt, fordi jeg kan huske, det er lidt svært at komme derind. Fordi de der... Der sker nogle ting herovre. Lad os lige se på det. Et gammelt... Noget ancient gear. Kan vi også lige trykke her? Yes, ancient spring. Vi skal altså bruge de der ting ret heftigt senere i spillet. Så det er om at bare lige samle igennem af dem her. Nu håber jeg ikke, vores ulveven, han laver dumme ting herinde. Fordi det der er, ikke? Det er... Den der, ikke? Den derovre, den er totalt ikke død. Er det vores ulveven, der leger med den? Hvad laver du, ulveven? Nej, ulveven! Nej, ulveven! Nej, ulveven, du skal ikke lege med ham der. Han slår dig ihjel, ulveven! Nej, ulveling! Ulf! Seriøst, ulf. Du dør, ulf. Jeg tror, han satte livet af ulven nu. Jeg tror, ulven forstod, at han skulle smutte. Eller så er han bare væk nu. Åh. Okay, ulveven. Kan jeg sådan sige farvel til dig, eller gøre et eller andet? Ej, hvad laver ham der? Ej, ulv... Nu kan jeg slet ikke finde ud af menuen. Det er derfor. Jeg ved det godt. Det er der, fordi jeg er det forkert sted. Hvad sker der, hvis jeg lige... Hvad så, mester? Hvad lavede du derinde? Du skal slet ikke lege med dem der. Det var fuldstændig sindssygt, det du lavede der. Du får et halvt liv af det. Har det. Okay, jeg skal slet ikke hidkalde vores ulveven, når der er sådan nogen i nærheden. I kunne godt lige tænke jer til, at det der kunne have været meget, ikke? Altså, det er sådan noget one shot. Så det, jeg plejer at gøre, det er slet ikke, jeg gider slet ikke gå ned og lege med dem. Altså, det er not my thing. Det er ikke min ting, som man siger. Hvad for fanden, der var bare sådan en? Okay, den kan jeg ikke noget. Nogle gange så er der ting gemt under sådan noget. Så jeg tænker, i stedet for... Kan vi... Så smutter vi... Står jeg lige ved siden af den der? Nej. Er det her, hvor jeg dør? Hvorfor står der en herovre? Det vidste jeg da ikke, der var. Hvordan i alverden kommer jeg? Nej, ulv. Ulv. Du får mig slået ihjel nu. Ulv. Nej, ulv. Den skal vi ikke lege med. Den smutter vi også lige ved. Nej, ulv! Ulv. Han er totalt farlig. Og så selv ham der ulven. Der døde min ulv. Ej. Lavede han også? Okay, det er totalt ninja. Der ligger faktisk en kiste deroppe. Hvad i alverden? Kan vi overhovedet komme forbi? Fordi jeg tænker lidt. Okay, kan vi komme herop? Ej, nu mangler vi simpelthen ulven. Jeg kommer ind uden at fuldstændig dø. Så lad os komme herind. Ej, hvor er jeg ked af, hvor vi mistede ulven. Skriv lige rip ulv ned i kommentarfeltet. Det var godt nok fæsent. Ej, hvor skidt. Jeg skulle virkelig... Hvorfor tænker jeg også på at tage ulven frem, når vi skulle ned til de der psykopater, altså... Det er meningen, man skal gemme sig for dem. Det er meningen, man skal forstå. De her, de er nogle farlige, sindssyge robotter. Dem skal du ikke lege med. Nå, heldigvis får vi en ret sej ting her også. Yabaish Shrine. Og det er en bombeprøve, det her. Sheikah Slate autentificeret. Distillerer Rune. Rune. Jeg har en god ven, der hedder Rune. Ja, tak. Det er nogle ret fede bomber, man får faktisk to forskellige.
Det er derfor, der var. Jeg tænkte, hvorfor der er en ekstra ting. Der er en ekstra ability. Er der noget DLC? Nej, der, fordi der er to bomber i hjørnet. Det havde jeg lige glemt, der var. Yes. Så det fede er, når lige se, vi har en firkantet bombe og en rund en. Så den firkantede, den ligger så mere eller mindre fast, når man... nej, hjørnet. Det er det der med, at jeg lige skal styr på det. De fungerer altså også væsentligt anderledes end... end de gør i andre Zelda-spil, for der er ikke nogen timer på. Det er helt selvstyret, hvornår de sådan går amok. Jeg ved faktisk ikke rigtigt, er der ikke noget med, man kan... Nej, det er der ikke. Sådan lave underhåndskast. Det er der vist ikke. Så er der en haps. Ja tak. Jeg tænkte nok, der var en kiste her. Terror's Claymore, som ikke har plads til. Den tror jeg er ret vild, den er. Men Spear, Bokoblin arm. Vi skal jo have armen frem. Fordi den er nice. Okay, vi ser jo lige forhold til spyd alligevel. Og så tager vi den her Traveler's Claymore. Claymore, det plejer... Ja, jeg skulle lige sige, det plejer at være toren svær. Når det er en Claymore, dropper den ligesom den er hot her, og så siger vi bang. Tak skal du have. Og Link. Ja, undskyld. Jeg har lige brugt alt den stamina på at fjolle rundt. Det her, det er sådan lidt anderledes, det her. Det synes jeg er ret grinere. Der kan det være ret godt at kaste den her. Nej. Okay, kan man kaste den her? Jeg behøver jo slet ikke at kaste den over på den. Jeg ved heller ikke, hvad jeg laver. Det tager lang tid her i starten. Og man kan få sådan nogle opgraderinger, så man ikke skal bruge sådan lang tid på at... Sådan. Tak skal du have. Så man ikke skal bruge så lang tid på at få dem regenereret, men det får vi først senere. Det er faktisk ikke så svært at få opgraderet dem alle sammen, så vidt jeg husker. Man skal, som sagt, faktisk... jeg mener, man skal samle sådan nogle af de der ressourcer sammen fra de der... sådan ancient ting. Altså alle de der robotter. Jeg tror faktisk, at man skal samle... der er en kiste der. Kan man fatte den på noget? Okay, det er så nemt. Hard. Okay, så dem her, de kaster mig med folk. De kaster også med bomber, men de kaster også med mig. Kan I godt lide, jeg gætter på, at I godt kan lide mine lydeffekter. De er for vilde, ikke også? Amber. Okay, den der kugle, den skal være fattig, ikke også? Jo, det tror jeg, vi skal. Jeg kan ikke huske, om den er magnetisk, eller om vi bare sådan skal ninja den. Er den magnetisk? Er den det? Nej, det er den ikke. Okay, så skal den bare bombes væk. Ja, tak. Ja, dig vil jeg gerne have med, faktisk. Det ved jeg ikke, om du vidste, men det... Jo, jeg vil gerne have dig med. Jeg ved faktisk ikke, om jeg skal bruge den til noget overhovedet. Skal man det? It's a very good question. Okay, vi lægger lige den her, fordi den skal vi vist ikke bruge nu. Vi skal først lige have en bombare herned. Hallo. Så. Se, og så kaster den... Boom! ja, det er very satisfying. Jeg skal lige vente på en bombe her. Jeg kan lige trille ned her. Kan vi lige ødelægge det hele, tænker jeg. Yes. Jeg har vidt alene en. Skal vi bruge det her til noget overhovedet? I am so confused. Skal jeg? Jeg tror faktisk, jeg kan ikke engang huske, om jeg skal bruge den til noget herinde. Det er lidt mærkeligt. Kan jeg hoppe? Jo, jeg kan godt hoppe med ham på. Okay. Jeg troede ikke, jeg kunne hoppe. Så. Få mig lige over på den anden side, fyr. Nej! Hvad skal jeg bruge dig til? Skal jeg overhovedet bruge dig til noget? Det er ikke engang sikkert, hvad du skal. Lad os lige smule mere her. Er der overhovedet noget? Jeg synes ikke, jeg kan huske sidste gang, for at man skulle bruge den til noget. The way I act. Det er også lige meget. Vi har fået vores bombe-ability. Hvis der er nogen, der vidste, om man kunne bruge den til noget, så skriv ned i kommentarfeltet. Jeg vil gerne lige se, om det er meningen, man skal bruge den til noget. Jeg trykker lige forbi ham her. Vi har fået vores 4 dims. Det er nok, når man får 4, at man kan få en opgradering. Jeg tror, vi vælger stamina til at starte med. Det er faktisk sådan, at vi skal bruge en masse hjerter til noget senere i spillet. Jeg siger ikke til hvad. Men man skal faktisk tænke over, at man skal fatte hjerter, fordi ellers så kan man nå et punkt i spillet, hvor man sådan er lidt bagud, kan man godt sige. At man sådan skal gå rundt og lede efter shrines, hvis man ikke har gjort det, så det er lige et heads up, så I bare ved, at I skal have fat i dem, faktisk. Okay. Nu kommer en gamle mand. Kan han give den til os her? Det kan han måske godt. Nej, det er rigtigt, han siger noget til os. Yes.
Men det her, så har du nu fået fat i alle de åndernes orber, som er i templerne her på plateauet. Oho, det er ekstraordinært godt. Det betyder det endelige tid. Link, det endelige tid for mig. Tiden til, at jeg fortæller dig alt. Men først. Forestil dig det X på kortet, hvor der er fire skrin og så endepunkterne. Og så find det sted, hvor de forskellige linjer krydser hinanden. Så vil jeg vente på dig der. Og det er en... Forstod du det? Hvor to linjer samles, der vil skrinene krydse. Der vil du finde mig. Og det er en rigtig avanceret måde at sige, at jeg gemmer mig i The Temple of Time. Hvilket er sådan lidt steneren. Kan man gøre det her? De her EX-kister, dem har jeg... grineren, det er der, den er gemt. Den har jeg aldrig fået, da jeg spillede det rigtigt. Det er en... en ting, man kun kan få... Hey, kan du gå væk? Man kun kan få, hvis man køber DLC'et, så får man simpelthen sådan en t-shirt. Hvor er den jammerligt grim, egentlig? Den vil jeg da ikke gå med. Har den bedre armor? Ej, det er jo sådan noget world-breaking noget. Den tager vi aldrig på igen. Den taler vi ikke om eksisterer. Tager den her på, ikke? Nej! Det var faktisk ikke det, jeg ville. Men så kan du få en bombe i stedet for. Lær det. Keys Eyeball. Jeg kan ikke engang huske, hvor I bruger den til. Men jeg mener, man kan lave alle mulige sejte. Jeg ved ikke, om jeg tør gå derud igen. Det virker sådan lidt selvmordsagtigt at gøre det. Sidste gang, jeg prøvede, ikke? Den er også i live! Den er også i live! Der er ikke flere, vel? Der er døde, der er levende og sådan noget. Du er ikke i live, vel? Nej. Jeg har slet ikke nerver til det her. Kan du komme væk fra mig? Så er du. Jeg står der med din egen hånd, eller din vens hånd. Okay, hvad sker der, hvis jeg bare tager hans hoved? Hvad sker der så? Kan han så kigge? Kan han se mig? Eller går han bare vildløst rundt? Hvad så, fyr? Kan du finde mig? Og han går selvfølgelig se sit hoved, eller sådan noget. Og så er du... det var ikke det, jeg ville. Min bokop, den arm er gået i stykker. Hvad sker der nu, hvis han samler sig? Har han så ikke en arm, eller hvad? Ja, nej, det har han ikke. Stakkels. Der falder flere ting fra hinanden. Og det er sådan, man sparkede til den. Så, læg dig. Det griner han der. Okay, nu har jeg leget nok med ham, ikke? Så. Store legebarn her. Okay, så vi skal simpelthen derop. lad os gøre det. I stedet for alt det her fis og ballade. Så se om vi finder nogen på vejen, som prøver at slå os ihjel. Der er den der lille camp derovre. Der kunne der godt være nogen, der prøver at slå os ihjel. Det er jeg næsten sikker på. Jeg har ikke fundet nogen af de her. Der er sådan nogle frø, Korok seeds, som man finder med nogle Koroks i spillet. Dem har jeg heller ikke fundet nogen af endnu. Faktisk overhovedet ikke. Der er lige et ildsted der. Så kan du komme op og bakken i stedet. Link er altså ikke så god til at løbe lige nu. Han har ikke worked out too much. Jeg gad godt, at man sådan kunne give spirit orbs, så bare komme i bedre form. Det ville være fedt. Eller noget. Okay. Hvordan giver det overhovedet mening, det der, hvad han sagde? Ej, det ved jeg ikke, om det gjorde. Men det er i hvert fald heroppe. I know where it is. Kan vi se ham herfra? Det kan vi ikke. Majoni. Kan man det? Er der egentlig noget herinde? Har jeg været herinde nogensinde? Er der en kiste herinde? Okay. Det virker ikke sådan. Ancient screw. Nej. Okay. Det kunne godt have været, at der var et stykke mere armor, eller sådan noget, som jeg ikke havde mødt første gang, jeg var her. Men det så ikke ud som om, at det var tilfældet. Hey fyre. Nej, jeg gider den går så langsomt, når man kommer til at bruge alt ens dame. Så går han sådan rigtig langsomt. Hej. Nej. duk. Jamen, der ligger der også nogen her. Bokoblinhorn. Det er fedt, det virker bare som om, at de der robotter har prøvet sådan at løbe op i tårnet her. For lang tid siden.
Det er nok også det, der er sket. Oh. Jo. Jo. En, hvad har vi herinde? Det er en travelers bog. Dem har vi også ret mange af, har vi ikke det? Kan vi egentlig... Kan vi bare smadre dem? Har jeg noget, der er godt at smadre med, som ikke skal bruge? At det her travelers bier er ikke det bedste. Nå, i meget. Se, heroppe der er der sådan en shrine. Og der er vist et i hver by også. Og der kan du så opgradere dine ting. Så lad os sige, hvad hun siger til os. Vi beder til gudinden Hylia. Jeg tror, det er Hylia, det der. Hvad siger hun til os? Du har fået formået at klare alles templerne i jagten på dine onde orbs. Jeg kan tilbyde dig en stor kraft. Det ser ud som om, du har fået fat i fire af de her orber. I byt for fire orberne, så vil jeg gøre dig stærkere. Fortæl mig, hvad du gerne vil have. Så kan vi få stamina, eller vi kan få et hjerte, og vi vil gerne have noget stamina, tror jeg. Yes, jeg vil faktisk gerne have stamina. Tak. Jeg vil give dig den ting, du spørger. Så kan vi klatre lidt længere, og vi kan løbe lidt længere. Det er mest vigtigt, det der med, at vi kan klatre. Jeg elsker den lyd. Det er fra de gamle sådan Zelda-spil, der. Gå frem, og så bring fred til Hyrule. Så der er en, der råber på os. Jeg kan se, at du er blevet belønnet af gudinden, og hun har gjort dig mere modstandsdygtig, kan jeg se. Her er jeg. Kom herop, hurtigt. Se, og der er altså et eller andet galt. Han er måske ikke så levende, som vi troede, han var. Han er ikke så levende, som vi troede, han var. Der er lidt åndet over ham. Han er lidt åndet. Ja. Du er seriøst. Du har de dårligste jokes i verden. Det er helt vildt. Jeg gad godt, jeg har faktisk tit tænkt, at det kunne være super max grineren at spørge en eller anden stand-up komiker eller sådan noget, om de ville spille igennem et eller andet spil med en på et tidspunkt. Det ville jeg synes var det sjoveste. Også bare fordi, jeg kan bare huske de gange, hvor jeg har spillet sammen med Jan eller sådan noget. Han er bare grineren. Og også Thomas. Altså Thomas også grineren. Der er sgu ikke noget der. Det er bare super fedt at have en, man sådan kan spare med og snakke med. Det er lidt ligesom, jeg ved ikke om I kender den der side, der hedder Game Grumps. Der er flot heroppe, hva'? Okay, så han står derovre, og jeg mener, jeg kan ikke huske, om han siger det hele, men det, jeg mener, der er stemmeskuespil på det, han siger. Så hvis jeg lige forsvinder med ansigtet, så er det fordi, at han siger det hele. Jeg kan faktisk ikke helt huske, hvordan det er. Well done there, young one. Now then. The time has come to show you who I truly am. I was King Rome Bosphoramus Hyrule. I was the last leader of Hyrule. A kingdom which no longer exists. The Great Calamity was merciless. It devastated everything in its path, Lo, a century ago. It was then that my life was taken away from me. And since that time, here I have remained in spirit form. I did not think it wise to overwhelm you while your memory was still fragile. So rather than that, I thought it best to assume a temporary form. Forgive me. I think you are now ready. Ready to hear what happened 100 years ago. To know Calamity Ganon's true form, one must know the story from an age long past. The Demon King was born into this kingdom, but his transformation into malice created the horror you see now. Stories of Ganon were passed from generation to generation in the form of legends and fairy tales. But there was also a prophecy. The signs of a resurrection of Calamity Ganon are clear, and the power to oppose it lies dormant beneath the ground. We decided to heed the prophecy and began excavating large areas of land. It wasn't long before we discovered several ancient relics made by the hands of our distant ancestors.
These relics, the divine beasts, were giant machines piloted by warriors. We also found the Guardians, an army of mechanical soldiers who fought autonomously. This coincided with ancient legends oft repeated throughout our land. We also learned of a princess with a sacred power, and her appointed knight, chosen by the sword that seals the darkness. It was they who sealed Ganon away using the power of these ancient relics. 100 years ago, there was a princess set to inherit a sacred power, and a skilled knight at her side. It was clear that we must follow our ancestors' path. We selected 4 skilled individuals from across Hyrule and tasked them with the duty of piloting the divine beasts. With the princess as their commander, we dubbed these pilots champions, a name that would solidify their unique bond. The princess, her appointed knight, and the rest of the champions were on the brink of sealing away Ganon. But nay. Ganon was cunning, and he responded with a plan beyond our imagining. He appeared from deep below Hyrule Castle, seized control of the Guardians and the Divine Beasts. Against us. The champions lost their lives, those residing in the castle as well. The appointed knight, gravely wounded, collapsed while defending the princess. And thus, the kingdom of Hyrule was devastated absolutely by Calamity Ganon. However, the princess survived. To face Ganon alone. Link, you are our final hope. The fate of Hyrule rests with you. That princess was my own daughter, my dear Zelda. And the courageous knight who protected her right up to the very end. That knight was none other than you, Link. You fought valiantly when your fate took an unfortunate turn. And then you were taken to the Shrine of Resurrection. Here you now stand, revitalized 100 years later. The words of guidance you have been hearing since your awakening are from Princess Zelda herself. Even now, as she works to restrain Ganon from within Hyrule Castle, she calls out for your help. However, my daughter's power will soon be exhausted. Once that happens, Ganon will freely regenerate himself, and nothing will stop him from consuming our land. Considering that I could not save my own kingdom, I have no right to ask this of you, Link. But I am powerless here. You must save her, my daughter, and do whatever it takes to annihilate Ganon. Somehow, Ganon has maintained control over all 4 divine beasts, as well as those guardians swarming around Hyrule Castle. I believe it would be quite reckless for you to head directly to the castle at this point. I suggest that you make your way east out to one of the villages in the wilderness. Follow the road out to Kakariko Village. There you will find the Elder Impa. She will tell you more about the path that lies ahead. Consult the map on your Sheikah slate for the precise location of Kakariko Village. Make your way past the twin summits of the dueling peaks. From there, follow the road as it proceeds north. Gå afsted. Her er paraglideren, ligesom jeg lovede dig. Yeah.
Yes, så har vi den. Hvad så? Siger han mere til os? Han fortalte, hvor vi skal hen. Vi skal mod Kakariko by. Med det, så burde du være i stand til på sikker måde at flyve ned for klipperne, som er rundt om det her område. Og det tror jeg faktisk er det. Jeg har fortalt dig alt, hvad jeg kan. Link, du bliver nødt til at redde Hyrule. Her har vi her. Soldiers bow. Jeg tror, jeg får mange. Jeg skulle lige sige, jeg har for mange buer. Så jeg fortæller lige, hvad der er sket her. For alle dem, der ikke er så gode til engelsk. Det, der er sket, det var, at dem, der levede før, de fandt nogle meget, meget vilde maskiner, som de brugte til at hjælpe sig selv. Og ville bruge dem til at holde Ganon væk. Fordi Ganon kommer altid tilbage, og så skal man stoppe ham. Så de fandt de her kæmpe maskiner og de her robotter, som vi også har haft problemer med. Men Ganon, han var klog, så han valgte at bruge dem mod befolkningen i stedet for. Så han har overtaget dem alle sammen, så han har dem. Okay, jeg tænker lidt her. Vi skal lige kigge her. Så vi skal her igennem, heroppe den her kløft derover. Så vi skal derover. Og jeg tænker, at vi skal have fat i en hest på et tidspunkt. Og jeg har egentlig sådan, at jeg kan bruge en amiibo og få en vild hest, og jeg ved ikke hvad. Men det... Okay, jeg ville have været op på templet. Så det var en fail. Men det gør vi bare senere. Eller på et andet tidspunkt. Så vi flyver nedad her, og flyver mod stedet derovre. Jeg tror faktisk, jeg vil starte med at flyve den her vej ned, fordi der er måske en ting hernede, jeg gerne lige vil tjekke, om rent faktisk ligger her. Og hvis den gør det, så bliver jeg super glad. Men ellers så skal vi mod det der kæmpe sted derovre. Den der kløft mellem de der to bjerge. Og der, som I kan se, er der også et tårn. Et tårn, så vi kan få kortet i det område. Så der skal vi over. Og ellers så vil vi gerne lige herover. Fordi nu har vi selvfølgelig fået den her paraglider, som jeg ikke aner, hvad vi siger. Vi kalder den en faldskærm. Det er en faldskærm, ikke? Vi kalder dem også paraglide på dansk, ikke? Når man svæver... Hvad hedder de? De hedder en paraglider. Det kalder man dem på dansk, gør man ikke det? Så det der... Var det det der område, jeg tænkte på? Eller... Der er sådan nogle små tempelting. Wow! Der faldt jeg også bare sådan lige uden at være helt klart på. Eller var det derovre måske? Jeg skal lige tjekke det der sted derovre. Det kan være, det er allerede derovre. Jeg leder efter en speciel ting, jeg gerne vil have fat i. Men jeg er ikke sikker på, at den eksisterer i det område. For jeg fandt den aldrig, da jeg spillede det selv. Det er noget DLC-værk nemlig. Den er først kommet efter alt DLC. Fisterlus. Fisterhejset er kommet. Delen, der er en gut, der har problemer. Der er to gutter, der har problemer derovre. Lad os se, om vi kan hjælpe dem. Hey! De kæmper der sådan okay mod dem. Hey, hvad så? Okay, du. Hold dig væk fra dem der. Det vil jeg ikke finde mig i. Hvad? Var det okay? Lad være med at stå der og være forskrækket. Der er en situation her, der foregår. Hey, okay, hvad siger du? Jeg skal nok give dem en kamp, som de ikke vil fortryde. Eller som de vil fortryde. Okay. Ha. Tusind tak for hjælpen. Sneaky meat pie. Tak. Jeg bliver nødt til at komme i sikkerhed. Det var faktisk ikke helt dårligt, det der vi fik der. Sneaky meat pie. Hvorfor løber du ind i døren? Hvorfor, eller døren? Hun vil bare stå der. Hvad siger du? Nu skal jeg ikke. Jeg vil faktisk ikke have snakket med dig så meget. Nå, det er også lige meget. Det vil jeg egentlig ikke have snakket med så meget. Hvad har vi herinde? De siger, at der var mega meget nogle skatte, de skulle lede efter. Jeg ved ikke hvad. Men der er en skattekiste der. Kan vide, om det er her, det jeg leder efter. En blazing shield. Inventory full. Nå, okay, det var slet ikke det, jeg ville have. Men det der er meget fedt. Det der skjold, tror jeg aldrig, jeg har set. Kan man på en eller anden måde kaste sine ting væk herindefra? Nej, vi dropper bare den der, og så siger vi open. Og så tager vi den der med. Det er en... det er altså ret fedt skjold, det der. Jeg tror dog, det er sådan et skjold, som de der goblins har rendt over den her. Rusty sword. I would like that. Der er en super fed hemmelighed med de der rustne ting. Det er sådan, at hvis du finder en Octorok, det kan være, at vi finder den faktisk. Er det muligt at finde sådan en over i vandet her? Det går jeg super grineren, hvis det virker, at jeg kan finde en.
Er der nogen? Hallo? Okay, det virker ikke sådan. Jeg tror bare, vi går sådan lidt på opdagelse her. Det er også det, der griner ved spillet. Det er nemlig at gå på opdagelse. Er det her oppe ved det her shrine, måske? Er det her? Det vi forresten fik, det der mad vi fik, det var super nice, fordi det giver en stealth plus i ret lang tid. Rusty Claymore, som vi heller ikke kan med. Okay, den farvel med dig. Fedt, lad os lige få lidt gear her. Har vi noget heroppe? Det virker som et meget mærkeligt sted her. Det jeg gerne vil finde nemlig, det var... Der er faktisk en af dem der. Er der noget her? Vi kan sætte ild til det der. Kan vi ikke det? Jo, men jeg har bare ikke noget ild på mig her. Tror jeg sgu ikke, jeg har. Jo, det har jeg faktisk. Jeg har noget flint. Jeg har faktisk noget flint. Det kan være, at vi lige skulle prøve det. Der er flere af de der våben her rundt omkring. Okay, lad os lige prøve. Kan vi ikke? Vi kan ikke gøre sådan her, vel? Så ødelægger vi ikke... Jeg tror, vi har vores første ven her. De her, de er nice. Dem skal vi samle. Hey, du har fundet mig. Du kan se mig. Jeg troede ikke, at jeres typer kunne se børnene af skoven. Nå. Hvis du løber ind i Hesto, så please giv det her til ham. Fedt. Så har vi fået en ud af dem. Og mine venner gemmer sig alle mulige mærkelige steder. Du skal ikke være bange for at finde os. Okay, så de der gutter, ikke? Det er simpelthen sådan, at hvis man samler de der ting, som de har, og de er gemt seriøst overalt. Jeg tror, der er 900 af dem eller sådan noget i deres spil. Det er sådan helt bims. Hvis du finder dem, så hvad hedder det? Så skal vi lige prøve det der. Vent, der er noget, jeg gerne vil prøve. Det er derfor, jeg koger lidt nu. Hvad har jeg lyst til at smide væk? Jeg synes, det er mærkeligt, vi har to af dem. Væk med dig. Nå, men hvis du finder dem... hvad i alverden var det? Nå, det er nogle små nogen. Griner. Den kunne jeg egentlig godt smadre med den der. Vent lidt. De har jo alt muligt... Nice. Ja, dem, de kan ikke lide at blive slået med sådan en, nemlig. De er nemlig lavet af sten. Hej. Yes, tak skal I have. Der er en ulv derovre. Eller... Jørgen, det er ikke en ulv. Det er en ræv, det der. Det er nemlig rigtigt. Det er en ræv. Nå, men det jeg prøver at sige, det er, at hvis du giver de der ting, de der seeds til ham der, den rigtig gut, så er det faktisk sådan, at han gør sådan, at man kan have flere våben med og alt sådan noget. Hvad sker der, hvis man gør sådan her? Det hjælper overhovedet ikke. Jeg tror, jeg kan kaste langt. Okay. Jeg smutter. Jeg tror, jeg stopper afsnittet her. Prøv lige at se, om jeg kan finde ud af, hvor den der ting er, som jeg egentlig gerne vil have. Og så prøver jeg lige at finde den. Tusind tak, fordi jeg har set med. Som altid, må jeg meget gerne efter et like og en kommentar og spørg nogle spørgsmål. Og så ses vi i næste afsnit. Hej hej.